Tak skal du have, og tak fordi I er kommet alle sammen. Det er det Mette, og Mette mødte jeg i marts måned, og Mette, jeg har lavet mange telefonopkald i mit liv, men at ringe til dig omkring det her, det var faktisk et af de opkald, hvor jeg gik rundt om, rundt om mig selv mange gange, og tog mod til mig for at ringe og spørge, om du ville deltage i dag. Og Mette, de næste 20 minutter, tænker jeg, der skal vi snakke om en hændelse, du har været ude for. Din familie har været ude for. Og jeg kunne godt tænke mig, hvis du kunne fortælle mig noget om den telefonopringning, du fik i marts måned. Ja. Jamen, i den 8. marts i år, er min mand, Flemming, han skal lige ud og køre et ærne sidst på aften. Og klokken 10, ret præcis, der ringer han til mig, og så siger han, Mette, jeg kan ikke mærke mit højre ben, jeg har tisset i bukserne, jeg tror, jeg har fået en hjerneblødning, jeg er meget bange. Jeg ringer 112, bliver ved med at snakke med Flemming i den anden telefon, og kører derhen, hvor han kan fortælle, hvor han er, ret præcis den der, og vi kan sige til ambulancen, hvor han er. Og jeg kører derhen, mens jeg har ham i telefonen. Og i løbet af samtalen, hvis man kan kalde det med ham, der bliver han... Man starter med at sige det der med, at han ikke kan mærke sit ben. Og så siger han, jeg kan ikke se noget. Og så begynder han sådan at klage sig. Kommer der et lille skrig, og så bliver der helt stille. Få minutter efter er vi henne ved... Nej, så lyder sådan en voldsom høj lyd. Og så er der en mand, der siger, det er ambulancen, vi er fremme. Og så lige kort efter når vi også frem. Der er Flemming bevidstløs. Kommer meget hurtigt i ambulancen og intuberes og bliver kørt lynhurtigt ind til Rigshospitalet. Så fra han ringer til mig og til vi er på Rigshospitalet, der tror jeg, der går lige godt en time. Der går 20 minutter fra ambulancen kommer og til han vi kører afsted. Ja. Så det vi skal snakke om nu, det er den store, store blødning, som din mand havde fået. Stor hjerneblødning. Og vi skal snakke om det relativt korte forløb, men meget intense forløb på 4 dage. Ja. Fra Flemming ankom i traumacenteret til, at han blev konstateret hjernedød på vores afdeling. Ja. Og blev organdonor. Mm. Når du kommer i traumacenteret, så er der mange mennesker. Ja. Og hvad oplevede du i traumacenteret? Det jeg kan huske, det er som noget af det første, at jeg ser mange mennesker. Og at der er en sygeplejerske, som kommer hen til mig og præsenterer sig og siger, at hun skal blive her sammen med mig, eller jeg skal være lidt sammen med hende. Og så fortæller hun lige så stille, hvem de andre er. Det kan jeg så ikke huske, men jeg husker, hun udpeger en, som er traumeleder, tror jeg, en høj mand. Og så er hun ligesom ved min side der, giver mig en stol at sidde på og sådan. Så sker der en masse ting. Han bliver jo hurtigst CT-scannet, og traumelederen går lidt frem og tilbage, og efter lidt tid, så kommer han hen og siger, at der er tale om en stor hjerneblødning. Jeg siger, det kan jeg ikke forstå, hvor kommer den fra, eller sådan. Og han siger så, jamen jeg tror, det er sådan en hypertensiv, og en intracerebral blødning, så meget kunne vi forstå. Og jeg kunne slet ikke forstå, fordi Flemming var jo fuldstændig sund og rask. Han fejlede faktisk ingenting. Kan jeg se, der foregår sådan lidt uro over i kontrolrummet herovre til højre, hvor der er neurokirurgerne er til stede sammen med nogle andre, og de snakker lidt frem og tilbage. Men jeg bliver enige om at lave en scanning mere. Og hele det der forløb, synes jeg var, altså jeg følte jo bare, at de havde totalt styr på tingene. Altså det var virkelig min følelse, at der var en sat af til at tage sig af mig, og så tog de sig af Flemming. Og gjorde alt, hvad de kunne for hurtigt at finde ud af, hvad der var galt, og hurtigt at finde ud af, om de kunne gøre noget. Du var på stuen? Jamen, det var jo sådan et stort rum, ja. Med sådan lidt en lille opdeling, ja. Mm. Og os, der kender traumcenteret, vi har tit pårørende med inden, og tænker, at vi sådan set doserer den information, der skal gives. Men får du nogle observationer dernede, som måske kom lidt? Ja, altså der sker det på et tidspunkt, hvor der er lidt ventetid, at så siger sygeplejersken til mig, at du må gerne stille dig hen til Flemmings hovedgær, og så går jeg derhen. Og så
For jeg kiggede den anden vej i rummet, og der kan jeg så se det der kontrolrum, en skærm, og der kan jeg så se CT-scanningen. Og jeg kan jo bare se den der kæmpe, kæmpe store hvide blødning. Undskyld. Ja, jeg kan bare huske, at jeg blev... Jeg blev forskrækket eller sådan. Og der følte jeg mig, jeg følte mig så alene hele mit liv, som der stod der. Så. Og hvor er dine børn henne der? Ja, på det tidspunkt, der er børnene på vej ind til hospitalet. Fordi jeg kørte jo ind med ambulancen, og de kom så, jeg kaldte dem så ind. Altså, de kørte ind lidt senere. Jeg kommer væk fra der, hvor jeg stod, og kommer tilbage der bagved Flemming, eller ved fodenden, eller lidt længere ned, og så... Så fortæller de mig så resultatet af den der anden scanning. De laver en sådan angiografi, hvor de kan se, at der var en meget, meget stor AV-malformation som baggrund for den blødning. Og så spørger jeg traumelederen. Vi har måske glemt at sige, at jeg er praktiserende læge. Men det er jeg faktisk. Så jeg spørger traumelederen, kan man overleve det der? Og så ryster han bare på hovedet og siger nej. Det tror jeg ikke. Og i samme sekund, der træder min søn Noah, som er ham, der er på de øverste billeder sammen med Flemming, ind ad døren. Det var voldsomt. Ja. Ja. Jeg kunne ikke sige til Noah, hvad jeg lige havde fået at vide. Jeg var nødt til sådan at bare prøve at sige til ham, det er meget alvorligt. Og jeg vidste, at vi skulle over på den der neurointensiv. Men jeg kunne ikke få mig selv til at sige, at han ville dø. Så på det tidspunkt, der sidder du inde med en utrolig tung viden. Ja. Og den har du ikke nogen at dele, den viden med? Ikke lige der, nej. Så kommer I ud af traumacenteret. Ja. Kommer op til en neurointensiv afdeling. Og hvad møder jeg der? Der var sådan en ro, kan jeg huske. Og der bliver vi mødt af en intensivlæge, en kvindelig intensivlæge og en sygeplejerske, som... installeret os på en stue, kan man sige, eller primært måske installeret Flemming i virkeligheden. Og jeg kan ikke huske så meget derfra, fordi så kommer de andre børn også. De kommer lidt i portioner, fordi de ikke har kunne finde det og sådan noget. Og der er også noget andet familie, vi skal have kaldt ind. Så jeg husker det egentlig som lidt kaotisk. Eller ikke kaotisk, fordi der er overhovedet kaotisk på afdelingen. Der var fuldstændig styr på tingene. Stille og roligt, og virkede egentlig meget fredfyldt på en måde. Men vi skal have noget familie kaldt ind. Flemmings mor og søster. Og så går jeg og venter lidt på, at vi skal mødes klokken der 2:30 om natten, og klokken nu ved at være, hvor at neurokirurgen og intensivlægen skal snakke med os. Ja. Hvornår har vi samtalen med jer og børnene? Hvornår informerer vi jer samlet om, at det her, det kan Flemming ikke overleve? 2:30 om natten. Så vi er mange timer henne. Ja. Og hvor har I været i al den tid? Vi har været på stuen ved Flemming, og vi har været... Men det kunne vi ikke være hele tiden, for der foregik så meget derinde. Men så har vi været i faktisk på en anden patientstue, der ikke var i brug. Ja. Et ret stort rum. Vi var jo ret mange. Vi var 3 børn, og min bror havde kørt dem, og Flemmings mor og søster og svoger. Og så var der jo personal. Ja. Det her, det er straks over 4 dage. Ja. Og vi diskuterer jo tit i intensiv sammenhæng, hvor langt skal vi gå for at opfylde jeres ønsker og Flemmings ønsker og målet om, at han kan komme til at hjælpe andre. Var 4 dage lang tid? Var det for kort? Hvad hvis det havde taget 6 dage? Altså 4 dage var lang tid. Men der var jo det ved det, at forholdene var jo for os ganske gode på den måde, at Flemming lå på stuen. Der var nogen hos ham hele tiden, og vi kunne komme og gå, som vi ville. Midt i coronatiden det her, så faktisk måtte der ikke komme nogen besøgende stort set, men vi fik jo lov til at komme og gå via den nærmeste familie og vores nærmeste venner. Og jeg tror, det var vigtigt for os, både for mig og for børnene især, at vi kunne få lov til at være lidt sammen med Flemming, selvom vi vidste, at han var døende eller død. Sådan. Altså,
at kunne være lidt ved ham og prøve at fatte situationen. Men det er klart, dag tre var lang, altså det kan jeg huske. Og så var der jo den, måske den ting, som man ikke tænker på, men Flemmings stue var fin, men der var ikke plads til os alle sammen hele tiden. Og der var også behov for en gang imellem bare at være inde hos ham selv. Børnene havde brug for at gå ind og sidde og holde ham i hånden, snakke med ham, danse på stuen, synge. Så både hver for sig og sammen havde vi brug for at være derinde, og så skulle der foregå nogle ting en gang imellem jo, sådan rent praktisk. Og der var der ikke noget sted, vi kunne være. Fordi der var et pårørende rum, som jeg husker det på afdelingen, og det var jo i brug til pårørende samtaler. Så vi sad på gang i sådan en niche, der var, eller en vindueskarm faktisk. Det var måske, ja, der kunne jeg måske godt have ønsket mig, at vi havde et sted at være. Ja, for jeg kan huske, at jeg havde samtale med jer siddende på gang. Ja. Siddende på gulvet. Vi blev også vist scanningerne og sådan noget stående ude på gangen. Ja. Ja. Er det noget, jeg snakker om bagefter? Alle børnene har sagt det. Det var mærkeligt, at der ikke var et sted, vi kunne være. Altså det er det eneste, jeg har sagt. Vi har jo spurgt dem, om de ville give lidt feedback, og de har alle sammen sagt, at de følte, at det var utrolig professionelt, vi blev taget imod. At de kunne forstå, hvad de fik at vide. De følte, at vi var i trygge hænder. Flemming var i trygge hænder. Og at den information, I gav, var tilpas, og de kunne forstå det. Men de har alle sammen sagt, at det var lidt mærkeligt, at vi skulle sidde på gangen. Altså, og det har de efterlyst. For det er en alvorlig situation, hvor man har brug for at snakke sammen. Og det er svært at gøre på gang. Jeg har været med til mange hjernedødsundersøgelser gennem tiden, og pårørende er forskellige, patienter er forskellige, vi læger er forskellige. Jeg plejer at sige, at jeg synes, det er, jeg opfordrer faktisk vores patienters pårørende til at være med til hjernedødsundersøgelsen. Og nogen synes, det giver rigtig god mening, for de forstår ikke hjernedødsbegrebet, men når man har set undersøgelsen, så siger de, så kan man, det kan man ikke overleve. Så jeg sagde jo, opfordrer også, ja, og du og børnene til at spørge det, om I vil være med til den til hjernedødsundersøgelsen. Børnene sagde nej tak. Du var med. Ja. Hvordan oplevede du det? Jeg tror måske det her med at jeg i forvejen er læge og havde lidt, ja, altså at jeg satte mig over i vindueskarmen, da det foregik, og det tror jeg var fordi det var en undervisningssituation. Altså der var både Vagn, der lavede den, og så var du derinde, sådan, om jeg husker det. Så var der en læge mere, der skulle lære at lave den, og så var der to sygeplejestuderende, og en sygeplejerske, og den sygeplejerske, der var på stuen. Så der var mange mennesker, og de stod jo meget rundt om sengen, og jeg egentlig tror, jeg følte, at der ikke helt var plads til mig, og jeg var lidt i vejen. Men jeg havde heller ikke, altså, ikke så meget lyst til at se det heller, det må jeg også indrømme. Jeg tror, for mig, så var det ikke det, der var afgørende for at forstå, at Flemming var død. Altså, det havde jeg jo forstået. Men jeg kunne se, at du trak dig nemlig. Ja, jeg trak mig lidt fra det, ja. Og jeg kunne mærke det med det samme. Jeg synes, det var svært. Ja. Jeg ville gerne have været hos dig, over hos dig ved siden af dig, men var med i undersøgelsen. Apnø-testen er 8 minutter, var der helt stille på stuen. Nu skulle der siges godmorgen her, hvor de stod i få sekunder, 8 minutter, total stillhed på en stue, er meget lang tid. Ja. Der var du alene. Ja. Det var du. Ja. Så du var heller ikke med til en anden undersøgelse? Nej, det havde jeg ikke lyst til. Så var Flemming erklæret hjernedød. Og så skulle I tage afsked. Ja. Og hvordan foregik det? Han blev erklæret hjernedød. Han blev lavet de to undersøgelser jo med 2 timers mellemrum. Kl. 11 og kl. 13 i løbet af dagen. Og så vidste vi ikke helt, hvornår han skulle ned til operationen. Eller til, at de skulle tage organerne ud. Så vi vidste bare, at det blev senere på dagen, og der ventede vi jo bare. Det var en lidt hård ventetid, synes jeg. Og så ved 7-tiden om aftenen, så fik vi at vide, at nu var det nu. Og så gik der lidt tid, så kom der nogle portører og en del mennesker. Og jeg kan bare huske, at jeg registrerede, for det var egentlig for os et meget alvorligt tidspunkt. Ja. Fordi det var jo der, vi tænkte, ja, nu mærker vi ham ikke mere. Han var jo varm, og det der ting trak jeg vejret for ham. Og så jeg husker, de to portører kommer, og de er jo bare på arbejde. Så de var sådan lidt mundre, og kom kun ned ad gangen med den der. Jeg kan ikke huske, de kom med faktisk, men måske kommer de bare, fordi de skal vel køre ham. Og vi var sendt ud af stuen, eller vi kunne ikke være derinde.
Så vi står ude for stuen, og sådan husker jeg det i hvert fald, og så kører de bare afsted med ham, ikke? Det var hårdt. Det var. Ja. Det var der, børnene, de græd, da de fik det at vide, så græd de sådan intermitterende, men der var jo også noget smukt ved at tage afsked med ham. Men så lå der, så var meget berørt, da han kørte væk. Ja, og så tog vi hjem. Og så får I operationen. Ja. Og vi diskuterer tit, skal patienten efter operation tilbage til afdelingen, eller skal det direkte til kapellet? Ja. Og Flemming kom tilbage til vores stue. Ja. Betød det noget for jer? Ja, altså for os tror jeg, det gjorde, vi fik valget. Og der kan man sige, hvis ikke vi havde fået valget, så tror jeg, jeg havde tænkt nærmere over det. Men der var en, der spurgte, om vi helst ville se ham i kapellet eller på afdelingen. Og min vurdering var bare med børnene, der havde været igennem det der. Det var måske der, at de på en eller anden måde følte sig en lille smule hjemme. Altså det var der, vi var kommet, og det måske var meningsfuldt at have set ham ligge i det ene rum der med respirator og så videre. Og nu lå han så, det var så et andet rum, og det var egentlig fint, og var død. Ja. Men jeg tror, hvis man ikke har valgmuligheden, så... Men det var på en eller anden måde lidt fint at komme ind på afdelingen og lige hilse på folk derinde for sidste gang. Når vi laver sådan en organdonation, så melder vi jo tilbage til jer, hvad organerne er gået til. Ikke personspecifikt, men I får en information. Har det været nyttigt? Ja, det har det. Hvad tænker børnene? Hvad siger børnene til det? Jamen, det betyder meget for os. Altså, ja. Dels ved vi, at Flemming, han ville, hvis han skulle komme i den her situation, som han kom i, så ville han have ønsket at kunne donere sine organer, helst så meget som muligt, og ingen tvivl. Og det har der aldrig været nogen af os, der har haft tvivl om, heller ikke børnene. Så det at få at vide nogle uger efter, eller et par måneder efter, at der faktisk er nogle mennesker, som har fået nyt liv af at få hans organer, det er vi glade for. Det er meget rørende for os. Så som Niels siger i sin indledning, at til trods for, at det er en håbløs og forfærdelig situation, så giver det måske en smule mening i al håbløsheden. Ja, det er i hvert fald gjort værd at vente på, hvis man kan sige det, spurgte du om. Ikke? Altså, ja. Det er jo helt sikkert, og hvis vi skulle have ventet en dag mere, så havde vi også gjort det. Ja. Niels, han snakker nu om et nyt kriterie. Ja. Og nu opfyldte Flemming hjernedødskriteriet, og derfor så var der ingen diskussion. Hvis skaden havde været sådan omfang, at han ikke kunne overleve, men ikke kunne opfylde hjernedødskriterierne, og vi havde sådan et kriterie, hvad er dine tanker så? Skulle vi så stadigvæk have doneret? Eller? Ja, det skulle vi bestemt. Ja. Jeg var ikke et sekund i tvivl jo, om det, og det havde Flemming heller ikke været. Altså, så det, men ja, det skulle vi. Tak, Mille. Tak. Er der noget, du vil tilføje? Ikke andet en stor ros, ikke? Altså, det har været meget, meget professionelt og meget empatisk for os, det vi har mødt alle steder. Altså, både i ambulancen, på akut traumacenteret der, og da vi kom over på neurointensiv. Så det... Jeg er blevet meget klogere at tale med dig. Og jeg er også blevet klogere i, at på den måde, vi både er præhospital og i traumacenteret, at vi bare skal huske, at vores pårørende har øjne, og også ser, hvad der foregår, og det er, hvordan vi kommunikerer indbyrdes i traumacenteret. Der er mange mennesker, når vi er pårørende på stue. Vi gør det i den bedste mening, men nogle gange så foregår der mange ting simultant, og der skal vi huske, at der er man som pårørende lige pludselig meget alene, selvom der er gode sygeplejersker. Og så skal vi huske det, som tænker jeg i forløbet, det har vi ikke snakket så meget om her, men vi skal have gennemgående læger og sygeplejersker, så I ikke skal møde nye mennesker hver dag. Det har en stor og så skal der være ro og den alvor omkring situationen, som det kræver, hele vejen igennem. Ja. Tusind tak, Mette. Selv tak.